MGP 2016. For vi kan mærke, at i dag er vores dag. Så vi er sammen om alt, og vi har noget at fortælle, og der gør vi nyt hjerte, er med på det værste. For nu er det nok, Ole, kom op på scenen. Så kan alle høre dig. Jamen, vi kan bare sige, at vi har fundet en vinder, men det har været rigtig, rigtig svært. Rigtig dejligt svært. Og se, der var jo fantastiske fremførelser. Vinderen af MGP 2016 er Tyngdekraft 3. Den fikser vi lige, yeah. Den bluse skal ned, træk bukserne op. Den hue skal af, ikke så meget makeup. Ret ryggen og så afsted, og husk at række hånden op. For nu er det nok, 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 nok. Jeg styrer det selv, jeg styrer det selv. Ja, jeg er gammel nok, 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 nok. Det går alligevel, det går alligevel.
bukserne